character-agtig. Prøv at høre, jeg synes... Den var en blanding, den var en blanding, Mikkel. Jeg synes, vi skal tage noget godt med dem her. Jeg har altså også en, vi bliver nødt til lige at ringe til på den anden side af musik. Okay. Det er en levende legende, som vi har fået et nummer på, så må man også kunne have en legendarisk telefonsvar. Det gør vi lige om lidt. Men vi skal lige have lidt musik også. Her, save us på Everchanging. Everchanging. Vi har fået et tip om, at Jarin Bertelsen skulle have en rigtig, rigtig fed telefonsvar. Jeg kan sige, at der er nok mange derude, der ikke ved, hvem Jarin Bertelsen er. Det gør jeg. Jeg kan lige forklare. Man kan gå ind på YouTube, og så kan man, søge på ham. Han har sit eget talkshow, han kører på nettet, og det er legendarisk talkshow. Det er virkelig, virkelig, virkelig fedt. Og hvis Jarin, han er lige så fed i studiet, som han er på telefonsvaren, så tror jeg kun, det kan blive godt. Så ham skal vi næsten... Ham skal vi næsten lige prøve af i hvert fald. Og Gyrit, du sidder her med klammerne over. Ja, du er virkelig kommet på arbejde. Jamen, det er jeg, og det er sgu et dårligt telefonsystem. Det ja, tak til... Skide godt, prøv at høre. Har vi fået... Vi er rent her nu. Prøv nu. Spændende, om han tager den nu. Det kunne godt være, at det går lige at løse. Wow, du har fået forbindelsen direkte til Jarin Bertelsens automatiske telefonsvar. Jamen altså, jeg er jo bare ikke lige ved telefonen i øjeblikket, men indtag dit navn og telefonnummer, så ringer jeg naturligvis tilbage til dig så hurtigt det overhovedet er muligt. Vi tager sved. Ha' det godt. Hej så længe. Kæft, mand. Der er fed energi. Jarin, det er Gyrit og Mikkel inden for de gode nyheder på B3. Vi havde bare lige fået tip om din telefonsvar var altid, og den, den skuffede ikke. Masser af overskud. Tusind tak for det. Ja, ja. Sådan der. Super. Den er jo meget, jeg synes, den er meget, altså hvis jeg lige sådan, der er jo svung på, masser overskud, men jeg er stadigvæk, jeg er helt sikker på, at jeg ringede til, og jeg føler ikke, jeg har ventet for meget. Nej, men du kom i godt humør. Gør du ikke det? Du er ikke glad? Jo, men jeg sidder og ringer herovre, ikke? Så. Okay, men du ringer videre. Så vil jeg altså godt lige sige, at man må også godt byde ind nu på sms'en, hvis man...